det er lidt mærkeligt. Hvis vi bare kunne, hvis vi søgte, så ville vi være saved. Hey, jeg svarer, at vi var med at skyde hår, men det skader mig ikke. De bliver deepet nu. Der var nogen, der blev deepet. Det er godt. En død. Deepet, du er død. Kan jeg komme? Ja, kom. Men jeg kan ikke lave en dør, det er lidt noget lort. Prop den dybt med her. Men han kommer snart ham, så har han er ikke langt væk. Nej, jeg ved det godt. Halv helt fredag. Dør på, hvis jeg kører. Okay, er du inde i basen også? Ja.